Kapitel 2. Bad news fra Vestfronten. Hele Europa er på vej i krig i kølvandet på mordet på Franz Ferdinand og det her politiske spil i julikrisen. Der begynder tyskerne at forberede sig på en invasion af Frankrig. Tyskerne indser ret hurtigt, at hvis de kan få knækket franskmændene, så vil de ret hurtigt kunne få kontrollen over det meste af det vestlige Europa. Fordi at britterne har for det første en meget lille hær, men de er heller ikke på fastlandet, så de vil jo ligesom skulle invadere med båd, og det vil være noget sværere, hvis tyskerne ejede Frankrig for eksempel. Puny boat, silly army. Silly Englishmen. Yes. Så den nemme vej til at vinde krigen uden så meget besvær ligger egentlig for Tyskland i at prøve at tromle Frankrig. Og derfor udvikler tyskerne det, der hedder Schlieffenplanen. Schlieffenplanen. Det er simpelthen det er sådan en turbokrig mod Frankrig. Ja, altså, fordi blitzkrig var, det var for godt et ord. Ja. Så nu kører vi lige med det her i stedet for. Ja, men det er, Mom, can we have blitzkrig? We have blitzkrig at home. Temo blitzkrig. Ja, tak. Ja. Det er simpelthen hurtigt at mase sig gennem Belgien og det nordlige Frankrig på vej mod Paris. Og når Frankrig så er faldet, så kan de dedikere alle deres kræfter til at håndtere russerne over østpå. Ja. Og den 4. august, der i gang sætter tyskerne den her plan med deres invasion af Belgien, og dermed så bryder de også belgiernes neutralitet i alt det her. De har ligesom ikke valgt at bekende den helt store kulør. Så den klassiske, det er, vi er neutrale. Hallo, vi sagde, vi var neutrale. Vi var neutrale her. Der var Helle herovre, og så lige pludselig, du sætter dem, så får du nogle vasker med grus. Ja, og så står man der, jeg kan godt se, at vi har faktisk været på jeres side hele tiden. Ja, det kan godt mærke. Lige præcis. Ja. Men det her brud på den her neutralitet, det er det, der endelig gør, at Storbritannien faktisk melder sig ind i krigen. Fordi de har en aftale. Ja, de synes i hvert fald, at det at angribe et neutralt land, det er ligesom tunge på vægtskålen. Det gør man ikke. Få dage efter krigserklæringen ligger på bordet, begynder britterne så at forberede sig på det, de beskriver som en længere militær konflikt. Dem kender vi jo. Altså, det er jo en lille specialoperation, før der var en lille specialoperation. Mom, can we have special military operation? Puny war. Silly Germans. Ja. Blandt andet så vedtager de det, der hedder The Defense of the Realm Act. Det kender jeg godt. Ja. Det er, når Azeroth er i fare. Ja. Så vedtager du en masse ting. For eksempel, at det er ulovligt at flyve med drager og købe kikkerter og fodre ænder, for eksempel. Hvad siger du? De gør det ulovligt at flyve med drage, købe kikkerter og fodre ænder. Nå, det er sådan en drage med snor i. Ja. Jeg troede, det var sådan Game of Thrones shit. Nej, det er ikke sådan noget. Jeg var sådan lidt, okay, så ingen valiser, ikke nogen norske takhaler, ikke? Jeg sagde Protector of the Realm. Ja, præcis. Hvad fanden? Du må heller ikke storme Orgrimmar. Hvad fanden er det for noget, mand? Altså, Loktar. Nej, ideen er jo ligesom, at der skal spares på ressourcerne, og det duer ikke, at private går ud og køber kikkerter, når militæret lige pludselig skal bruge dem. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Altså, vi vil gerne have et patent på mange stykker glas efter hinanden. Ja, og det går ikke, at ænderne æder halv brødet, fordi det skal vi bruge til mennesker. Ja. Og, og allerede dengang var der nogen, der godt kunne se, at det var latterligt, at du putter en fødevare ind i et andet fødevare, for at den kan blive en fødevare. Altså, så de så det før Landbrug og Fødevare. Ja. Hvilket er meget sejt. Men man kan også sige, at du plaffer jo ikke ænderne ned i andedammen for at spise dem jo. Om det kunne man jo godt forestille sig, at det kunne nå dertil. Jo. Altså det er jo ikke sådan, at folk de er helt udmagrede med en BMI på 8, de går ned og fodrer ænder med det sidste brød. Og så bare ser, at dine børn kollapser i sult, og sådan lidt, men altså... Rabban Rasmus, den er gået midt i sengen. Det er fucking hissig, ham derovre, den der anden, den brækker din arm. Ja, det er jo ikke imponerende nu, hvor den er på størrelse med en tandstik, det er jeg da klar over, men altså, alligevel. Tusindvis af unge mænd melder sig også frivilligt til den britiske hær. Faktisk så kører den britiske hær i rigtig lang tid kun på frivillige. Ja. Nogen er så entusiastiske, at de endda faker deres alder for at få lov til at komme i krig. Ja, klart. Den yngste, man har fundet efterfølgende. Og som er blevet... Ja, som er blevet været og er kommet igennem nåleåret. Det er en gut, der hedder Sidney Lewis,
der er 12 år gammel. Okay. Han har haft en growth spurt ret tidligt. Altså, det må han have. Ellers så er der nogen, der har set rigtig meget gennem fingre. Jeg vil sige, hvis den største smerte, du har, når du skal i krig, det er vokseværk, så er du for ung. Ja, og så har du for få problemer. Ja. Samtidig så begynder franskmændene også at røre på sig. Ja, selvfølgelig. De kan jo ligesom godt mærke, hvad fanden der skal ske nu. Og de prøver ligesom at presse ind på nogle af de territorier, som de tidligere har mistet til tyskerne i 1870, og der er tusinder af franskmænd, der dør i den konflikt. Men det, der ligesom bliver til Vestfronten, som er det, vi skal tale om i andet kapitel her, det begynder langsomt at tage form i slutningen af 1914, hvor tyskerne brager gennem det nordlige Frankrig, og de allierede styrker forsøger af flere omgange at slå tyskerne tilbage. Ja. Men det er først ved floden Marne, at det sådan rigtig lykkes at stikke en kæp i hjulet på den tyske avance. Marne? Nå, Marne. Okay, ja. Den 5. til den 14. september, der finder det første store slag i Første Verdenskrig, nemlig sted ved den her flod, Marne. Slaget ved Marne hedder det, meget passende. Her forsøger tyskerne at omringe de britiske og franske styrker, men det lykkes altså at afværge det her angreb ved bare at blive ved med at angribe og bombardere de tyske tropper, indtil de ligesom stopper. Og det er jo, altså, det er skolegårdstaktik. Det der, hvis du bare bliver ved med at lange flade ud, indtil der er nogen, der holder op med at komme imod dig. Så, det er bare angreb. Ikke give tyskerne en eneste chance for lige at trække vejret. Altså, når de sover, angreb. Når de spiser, angreb. Når de sidder og pøller, angreb. Altså, og så de angriber også, når de skider. Ja, de angriber sgu hele tiden, du. Jamen, det er måden. Ja, for lige at hele tiden at ødelægge muligheden for, at de kan lave den her omringningsmanøvre, som de der sidder en og spiser, en der skider og alt muligt, så kan du sgu ikke lave du kan ikke lave en knivtangsmanøvre, når du er i gang med at lave en knivtangsmanøvre. Nej, det kan du sgu ikke. Jamen, sådan det er bare, den er stensikker. Det er et legendarisk slag, det her. Miraklet ved Marne ender franskmændene med at kalde det. Ja, det er sgu da klart. Altså, du er nødt til at give det et eller andet overhældigt, hvis du har skudt en mand, der sidder og skider. Ja, altså. Også fordi de mister over 250.000. Nej, okay, det er alligevel også. Altså, ikke kun dræbte, men også såret og forsvundne og sådan noget, ikke? Men de bliver bare ved med at sende nye mænd til frontlinjen. Der er så stort et behov for forstærkninger ved den her frontlinje, at 600 taxachauffører simpelthen vælger at fylde deres taxaer med soldater i Paris, og så køre dem ud til fronten. Ja, det er jo Uber. Det er en tur på godt 200 kilometer. Det er lang tur. Det var lang tur dengang. Ja, og det fede er selvfølgelig, fordi de skal jo tjene penge på en eller anden måde. Nej. De lader lige taxameteret rulle. Nå, så det okay. Ja. Fedt nok. Det betyder, at den franske stat får en taxaregning på 70.000 franc. Det er sgu da... Ja, hvor mange siger du? 600 taxachauffører? 600 taxachauffører, ja. Det er sgu da... Ej, okay, det er lige også en stor regning. Jamen, jeg gik ind på inflationhistory.com. Ja, tak, kom med det. Og så fandt jeg ud af, at det svarer til 25 millioner euros den dag i dag. Okay, det er jo så 25, så det er 175 millioner. Sådan 185. Ja, sådan noget i den stil. I taxabonger til soldater. For 600 taxaer? De må køre med en gang. Jeg tror, de har kørt mere end en gang. Det håber jeg sgu da. Ellers så er det da fucking god biz at være taxachauffør. Ja. Ej, de har kørt flere gange. Ja, okay. Men det er en hissig taxaregning. Ja, altså du kan jo få her for de penge jo. Jeg ved ikke, om de er klar over. Men jeg har prøvet at undersøge, er det den største taxaregning, der nogensinde er blevet lavet i historien? Og det tror jeg, det er. Jeg har ikke kunne finde andre eksempler på taxaregninger, der er højere. Jeg skulle lige til at sige, jeg ved ikke, om du har set bilagene fra da Ulrik Hågerup, han var direktør i DR. Ej, det er selvfølgelig rent nok. Jeg ved ikke, gælder det, når det er SAS? Det er vel bare en lufttaxa, er det ikke det? Jo, præcis. Og en færge er bare en luftbus. En vandtaxa. Ja, det er en vandtaxa. Færge er en vandtaxa, bus er, eller hvad en rumfærge er vel bare en taxa ude i rummet, er det ikke det? Det er det jo. Altså, især, hvis ikke du selv flyver den, så er det vel. Ja. Ellers er det leasing. Men det lykkes. Efter de her 9 dage, der tager tyskerne altså hoserne på nakken og rykker tilbage til Aisne-floden. Så fatter de skovl og hakke. Og begynder at etablere sig i nogle defensive stillinger. Det er tydeligt for dem, at den her plan om at tage Frankrig Sonic the Hedgehog-style, den er ikke gået så godt. Den er sgu ikke god. Så det de gør, det er nok også igen, når der er, du ved, 1600 tyske soldater, der er blevet taget vitterligt med hoserne nede, så har de fundet ud af, at vi skal grave vores lokummer ned også. Fordi ellers så kommer de og stikker os med en bajonet i nakken. Det er ikke fedt. Nej. Det er ikke rimeligt. Der er ikke nogen, der skal dø på tynden. Det er fandme ingen værdighed i. Jamen, det er der bare ikke. De skal ikke gå ud i Lannister-style. Det skal du virkelig ikke. Altså. Jo, faktisk. Hvor påstår må du godt, så længe det er med crossbow. Ja. Altså, hvis du bliver skudt lige i patkassen af sådan en, det er okay. Så må du godt dø på lokum. Hvis der kommer en dør og skyder dig med crossbow, så må du godt dø på lokum, ellers så må du ikke. Nej, præcis. Og det er en regel nu. Ja. De vestlige allierede, de tænker faktisk umiddelbart, at tyskerne
bare vil prøve at holde skansen, indtil de kan modtage forstærkninger. Og derfor så vælger de også at fatte skovl og hakke, og begynder også at grave skyttegrave. Ja. Så de kan modstå en stor tysk offensiv, som de ligesom forventer kommer anytime. Men hvordan gør man så det? Fordi er det sådan en mole-style, at du starter med at grave dig ned et sted, og så laver du ligesom sådan en slange? Jeg ved det faktisk. Jeg tænker bare, at du stiller det op og begynder at grave. Men så starter der faktisk et nyt ræs herfra. Nemlig det, man kalder for ræset mod havet. Fordi lige nu, så ligger tropperne jo bare i skyttegrave, som er nogle kilometer inde i landet, ikke? Ja. Men hen over de næste par uger, så begynder begge parter simpelthen bare at grave på livet løs mod nord. Altså, de graver og graver og graver. Og det er simpelthen fordi, de er jo nødt til at sikre sig nogle forsyningslinjer. Og der er skib jo godt. Ja, så tyskerne begynder at grave for at se, om de kan nå at grave sig hele vejen ud til Nordsøen. Og så begynder de allierede sig at grave for at se, om de kan ligesom nå indhente dem og udflankere dem, så de ikke kan nå ud til havet. Og det er den klassiske, det er, hvis du spiller Settlers, så er der lige nogen, der lægger en vej. Ja, præcis. Det er præcis. Det her det er point for længste handelsvej, du skal have etableret her. Ja, så lige pludselig, så der går bare Minecraft i den, ikke? At nu skal der sagt bare fjerne sådan nogle dirt blocks. Ja, præcis. Og, du må ikke grave for langt, for hvis havet det begynder at pisse ind i din, så er du jo... Ja, det er ikke godt. Nej, det er ikke godt. Nej, det er det ikke. Men de graver omkring 300 kilometer. Det er alligevel også langt. Blandt andet på tværs af Belgien. Okay, det er alligevel også det er et unaturligt ræs. Ja, det er noget langt ræs. Ja. Jeg skulle lige sige, altså, det er der nogle... der kan man fucking tale om forårsdag i helvede. Altså. Ja, det tager mig omkring en måned. Og det er alligevel imponerende. Det er kraftet med... Altså, ja. Det er 10 kilometers grav... Det er 10 kilometer om dagen. Ja. Siger du med den mest naturlige stemme i verden, som det ikke er sygt imponerende? Det er jo mega mange jo. Jo, men altså... Ja. Ja, men der er jo en spids jo. Det er jo ikke sådan, du bare graver 40 mand bred, og så... Nej. Når de bliver træt, så kommer der nogle nye. Altså, nu har jeg lige fjernet jord. Altså, det er sgu ikke så nogen lige. Altså. Men der blev fjernet dirt blocks galore, ikke? Og gravet 2 onde huller. Ja, det må man eddermame sige. Det er ordentlige slanger, de får lagt sig. Og faktisk, mens de her 2 hold, de graver sig gennem Flandern, der bliver de bliver også en form for indianer, Jonas. Altså, fordi helvede. Mens de graver, så bliver de bliver lidt arkeologer også. Nå ja, fordi de løber på alt muligt lort. Alt muligt gammel lort, der blev gravet. Blandt andet våben fra dengang The Duke of Wellington besejrede Napoleon ved Waterloo i 1815. De finder også nogle gamle muskedonner der fra den danske arvefølgekrig tilbage fra 1700-tallet. Og det er jo skidesmart, hvis du mangler våben i en krig, så er det bare grave, så er der flere våben. Ja, det er sgu meget smart. Men det er alligevel sygt nok at tænke på, at de prøver virkelig at lægge omfangstræn igennem Belgien. Ja. Det kan jeg sgu meget godt lide. Ja. Så de får ikke problemer med fugt i kælderen i hvert fald. Nej. Det er en god ting. Men og smart, de fjerner selv metalskrottet. det. Undervejs så er der selvfølgelig flere mindre sådan slag og sammenstød, hvor de begge to er lidt sådan, nej, det er mit hul. Du har dit hul derovre, ikke? Den anden slag ved Ypres, som udspiller sig fra den 19. oktober og en måneds penge frem. Tyskerne, de kalder det her slag for der erste Flandenschlacht. Og jeg skal fandme lov for det passer, fordi for Flandern, der bliver slagtet derude. Nå, for helvede. Den tyske kejser giver nemlig ordre til, at et kæmpe angreb på den allierede linje ved den her by, Ypres, koste, hvad det vil. Ja. Og det med infanteri og kavaleri og hele pisset. Altså, det lykkedes de allierede at holde stand, men fuck, det er nogle vilde tal, der kommer ud af det her. Franskmændene mister op imod 85.000 tropper. Ej, for helvede. Britterne 58.000 og belgierne 21.000. Og de er der bare. Jamen, de er jo nødt til at gå med i krigen, der bliver gravet hul gennem deres land. Ikke? Du er vitterligt i gang med at grave i min baghave, og så begynder du bare at skyde op af hullerne. Det er fandme ikke i orden. Nej. Altså, jeg har lige anlagt det bed. Så joiner du. Jeg har gang i noget vinterhave. Der skulle være gulerødder til foråret. Ja. Hvad fanden laver du? Prøv at folk graver sig gennem din have, så joiner du. Så må du vælge side, ikke? Jamen, det er rigtigt. Så må du... Tyskerne mister omkring 80.000, og det her slag, det var altså 33 dage. Det vil sige, at det er cirka sådan 7500 mand, der de mister om dagen i det her slag, der både dør og bliver såret. Ikke? Ja, skal vi ikke lige have en tår på det? Jo, godt, fordi jeg har noget mere øl. Ja, fedt. Lad os tage en ølpause. Så. Ja, og nu er vi gået, man kan sige, vi er gået videre, og så alligevel ikke. Fordi vi er i samme, vi skulle lidt i samme stil som sidst. Fedt. Dog ikke helt så fancy, vil jeg sige. Det er en dejlig øl, som jeg har fået af Andreas Poulsen, som er fast lytter af programmet. Den er fra Prairie Artisanal Ales i USA, som laver nogle... Ja, den er også sort som natten. Det her, det er så en øl med ristet kokos. Mm-hmm. Der står toasted coconuts, chocolate chips and cake mix. Chocolate chips and cake mix. Yes, og den hedder simpelthen bare Indulge Me. Og det er fordi, det så synes det er jo sådan en brownie-ting så. Ja, præcis. Men det er jo fordi, jeg tænkte, det her, og det er noget mindre flask, så det er jo meget hyggeligt.
Og jeg tænkte, det er fordi, det er jo det, du gør lige nu. Du giver os lige lidt ekstra lækkert til folket, og det synes jeg jo egentlig er meget smuk på den her øl. Skål! Skål! Ja, det er en meget sød lille flaske, den er i. Ja. En lille tyk prop af en flaske. Det er, sådan, det er den luksuriøse version af en faxefad. Den dufter vildt. Smager sgu meget godt. Den smager vildt. Mere sprittet end Beer Barrel Time, helt sikkert. Har samme sådan voldsomhed. Jeg tror igen, det er alkoholprocenten, der gør det. Den er mere sprittet, som sagt. Den er mere oily. Altså, den er mere sådan olieret i det kan teksturen. Jeg godt mærke, at den ligesom... Den coater munden på en anden måde. Og den holder ikke lige så længe. Altså, det er efterladt med, det er helt klart den der sprittede fornemmelse. Jeg får lidt en vibe af, når jeg har drukket den, at det ligesom har drukket en espresso martini. Ja. Altså det der sådan, at den ligesom... Den har også det der med, sådan, hvis man lige har bidt igennem en kaffebønne eller sådan noget. Ja, præcis. Ja, faktisk. Sådan, og den der sådan distinkte bitterhed, men også sådan lidt udtørrende fornemmelse, man får fra kaffe. Men smager virkelig, virkelig dejligt. Smager fantastisk, ja. Jeg vil sige, jeg synes ikke, der er nok ristet kokos. Fordi ristet kokos er, altså i moderne øl, er det bare fucking lækkert. Så jeg kunne godt have brugt lidt mere af det, men ellers så synes jeg, det er rigtig godt. Undskyld. Og den er meget lækker, synes jeg. Jeg synes, det er virkelig godt. Ja. Altså, den så koster en tiendedel af den anden. Det er jeg kan bedre lide den der, end jeg kunne lide den anden. Ja, men det må du jo så selv om. Jeg synes helt klart, at den anden var en større oplevelse. Markant større oplevelse. Men det er jeg ikke. Det er jeg for noob-agtig til at kunne sætte pris på, tror jeg. Det skal jeg ikke kunne sige. Jeg synes helt klart, at den her er mindre i balance, men jeg synes, det gør det igen det der med, det er sådan lidt, altså det er virkelig god vin mod exceptionel vin. Ja. Og det er lidt det samme her. Altså det er virkelig, virkelig velbrygget. Det er virkelig lækkert. Det er jo også afsindigt dyrt. Det koster stadig 700 kroner literen, kan man sige. Ja, helt sikkert. Det kan godt være, at det her det er bare priser, men stadigvæk, det er virkelig, virkelig lækkert. Og smager dejligt. Men det andet var bare lige et niveau over. Ja. Nå. Peter. Vi skal tilbage til nogen, der dør. Vi skal tilbage til slaget ved Ypres. Ja. Fordi det er en massakre. Men gennem stædighed, mod og sikkert også en vild dyr taxaregning den her gang, så lykkedes det de allierede at holde stand mod tyskerne. Ja. Og det her slag, det ender praktisk talt sådan uafgjort. Okay, pissfedt. Ja, og det her med slag, der ender uafgjort, det er jo sådan pretty much historien omkring Vestfronten. Altså, samtidig med det her slag, der bliver der udkæmpet det, der hedder slaget ved Isère, hvor det lykkes belgerne at genvinde 2 centimeters territorie, eller sådan noget. Ja, okay. Ja, det er den klassiske. Vi vandt også lidt. Tilbage fra tyskerne, som ellers har besat hele Belgien på det her tidspunkt. Ja. Men det koster også begge hold meget dyrt. Altså, belgerne ender med over 3.500 døde og 15.000 sårede. Ja. De kunne bare have købt den der lord-titel inde på internettet, så har de fået lige så meget land tilbage. Ja, det har været væsentligt billigere. Ja, det er det, jeg mener. Hos tyskerne, der gider de ikke engang tælle. Men hvis du går ind på Wiki, så står der bare under casualties, Germany, heavy losses. Så det var mange. Så det er mange. Og det var rigtig mange måske. Ja, endda. det ender altså formelt uden nogen venner. Og der har det sådan, jeg synes, man skulle spare nogle kræfter på det her. Når det er så meget uafgjort, så gør det ligesom håndboldligaen. Hver uafgjort giver 1 point. Men det er jo en sød tanke, men der er jo overbelyst årsag til, at det ikke kan lade sig gøre. De bliver jo ved med at tro på, at de vinder. Du går jo ikke ind til en kamp med sådan en idé om, nu bliver det lige. Nej, men så de der få slag, du så vinder, de kunne så give 2 point, ligesom i håndbold. Nå ja, jamen, jeg havde helt glemt, at det er den, der først får 18 point, der vinder. Jamen, det kunne vi jo bare aftale, jo. Ja, det er rigtigt. Folk, de plejer at overholde aftaler i krig, jo. Det er jo en akavet måde at lave krig på. Vi spiller til 18, og du får 4 for længste handelsvej. Har du nogle kort på dig, som jeg ikke lige kender til? Nogle pointkort, jeg ikke kender til? Hold kæft, så havde han en ridder på hånden. Nej, så spiller han 4 ridder lige til sidst der. Røver os for alt, hvad vi ejer har. Jeg har kraftigt heller ikke fået noget på den der 8 længere. Fuck, hvad fanden er det her? Der bliver aldrig slået 11. Nej. Hvorfor bliver der aldrig slået? Vi mangler 3 herovre. Det eneste malm, jeg har. For fanden, mand. Ja. Men jeg tænker bare, altså, lav et pointsystem. Det er fandme nemmere. Jamen altså, jeg synes, ideen om, at man kan koge alle verdenskrige ned til, at vi spiller til 18. Ja. Og så ligesom sige, så er det slut der. Ja. Så må vi bare håbe, at mujahedinerne, de ligesom overholder den leg. Ja, men forestil dig det, altså, når sæsonen er slut, så står Woodrow Wilson der og er sådan, nå, men det var så Aalborg håndbold, der vandt i år. Præcis, tillykke med det, Mikkel, ikke? Altså. Det er så sygt bare at se, altså, du bare se Abu Bakr Baghdadi, der bare lige kommer ud fra sin jordhule og sådan lidt. Jamen altså, vi må bare erkende. Damaskus, de tager den. Ja. Sådan det.
det er lidt ærgerligt der i tredje inning, der hvor vi går i skjul, og de så bare bliver ved med at bombe og vi får 4 fejler point. vores kontra fuldstændig. Får 4 point på en dødbold. Ja, det er en selvmordsbombe, det kan jeg godt se. Ja. Men der, hvor deres major til gengæld løber ind i en, han tror, at han spejder, men så ender med at være en bombe. Ja. Det er jo vores taktik, kan man sige. Hver gang de skyder en, så kommer der bare en med en højtaler. For evigt! Ej, det er for meget. Ja. Det er ikke sjovt, det er folk, der dør. I det man sige. Slutningen af 1914, der har Vestfronten så nået Nordsøen fuldt ud. Og hele fronten er omkring 2/3 af den længde, den ultimativt kommer til at få. Okay. Inden 1914 er over, der har der virkelig været nogle sindssyge tabstal på Vestfronten. Man anslår, at tyskerne har mistet i alt omkring 667.000 mand. Det var alligevel en del. Så vent til du hører de franske tal. Nå for helvede. 995.000. Det er lige en tredjedel oveni. Ja. 50% oveni. Britterne 96.000. 50.000 belgiere. Og det er altså både døde og sårede, vil jeg lige sige. Men det er omkring 1,8 millioner tropper, der simpelthen er blevet skadeliggjort i ræset mod havet og den her frontkrig, der vil udvikle sig. Ja, det er jo skrækkelige tal. Jeg kan ikke lade være med at tænke over, at du sagde sidst, at der samlet set ville vi snakke omkring 17 millioner døde. Ja, og det er bare for at sige, at jeg ved jo, at krigen var jo ikke 10 år. Nej. Så det her, det er jo rookie numbers. Ja. De kommer godt fra start, lad os sige det sådan. Men det er slet ikke hissigt nok. Det der med, at det er skrækkeligt at tænke på, at det bliver bare værre herfra. Ja, det er jo også lige om på de tabstal af begge parter, de beslutter sig for at stoppe lige kort og holde jul ude på slagmarken der i julen 1914, ikke? Fordi det er så fucking lort, at alle de beslutter sig for at lige spille pakkelej i stedet for. Ja. Fordi hvis der er noget, folk bliver gode venner over, så er det jo pakkelej. Ja, det har ikke spillet familie ad overhovedet. Nej, vi har jo dækket det i et tidligere afsnit, men julefreden 1914 var midt under det her race mod havet, hvor begge parter besluttede sig for lige at holde våbenhvile i kølvandet på slaget ved Ypres. Spille noget bold og noget. Ja, så var det simpelthen lige at synge nogle sange sammen og spille noget fodbold og udveksle nogle små gaver og sådan noget. Ja. Sidde der. Nej, Hansi, en patron og med dit navn på, hvor er du sød. Den glæder mig til at bruge i morgen. Så føles det ikke så bittert, det var dig, der rendte med mandelgaven, dit dumme svin. Jeg nakkeskyder dig i morgen. Ja, præcis. Selvom du kan nå at æde den springgris, inden at det her det er over. Du har til midnat, de er fede svin. Det er bare for sjov. Vi hygger. For det hissigt. Det er jo faktisk, altså egentlig, da vi snakker om julefreden i podcasten, der var det jo det der med, kæft, hvor er det menneskeligt. Mm-hmm. Men i bund og grund, hvor sygt er det ikke lige at tænke, at de sådan, jamen så bare 2 dage efter, skal bare begynde at skyde på hinanden igen. Ja. Der er jo nogle af dem, der har trækket dem en hel uge, ikke? Jo. Men så er det sådan lidt, så kommer der en korporal, og sådan lidt, så er det fucking tilbage til arbejdet. Hvorfor? Det er min ven. Ja, og nu skyder han lige i hovedet. Men julen var lige til påske, her sergeant. Ja, det gør det overhovedet ikke. Skyder ham, der var klædt ud som julemand. Han har været meget uartig barn. Ja, præcis. De her voldsomme tabstal her, de skyldes især, at krigen overgår til en udmattelseskrig. Ja. Så snart fronten er etableret, så bliver de allieredes mål udelukkende at sikre, at fjenden ikke vinder territorie. Så de bliver ved med ligesom at prøve i gang at sætte nogle angreb, der skal udmatte fjenden og gøre det umuligt for dem at gøre gengæld. Det er det, som den franske general Joffre kalder for lige at nippe lidt til fjenden. Det er virkelig ikke at nippe til fjenden. En meget cute måde at beskrive det mest almindelige døden på, synes jeg. Ja, det er det godt nok. Ja. Hold da op. For i den her strategi, det er noget af det, der er direkte med til, at tabstallene er så høje, som det er. Det er der med, at de bare bliver ved med at kaste mænd. Human waves. Altså, det er jo det, kineserne blev kendt for under Koreakrigen, ikke? Altså, det der med, at du bare losser folk indover, og så skyder du. Så kan godt være, at du rammer din egen på vej ud, ikke? Men fuck nu det. Ja, nu gør vi det. Vi nipper lige til fjenden, indtil 1 million franskmænd er døde, ikke? Ja, vi nipper lige. Ja, det eneste, der mangler, det er, at hans næste strategi bliver, at han kalder det at kilde fjenden, bare lige at løbe hen, og så pille øjenæblerne ud på dem. Eller? Ja, men altså igen, når han siger det til englænderne, så forstår de godt, hvad han mener. We're going to kill them. Ja. Yes, we are. Yes, we are. No, why are you running? No, you can't. Oh, you're taking the eyes out. Okay, that's fine. Okay. Okay, wow. Okay. That's what you mean by killing them. It's a very, very funny French tradition, you puny, silly Frenchman. Efterhånden, som vi bevæger os ind i 1915, så er det pretty much blevet den her stillestående skyttegravskrig, som man nok har hørt om. Hvor du har de her 2 parallelle skyttegrave, hvor det er den vestlige side er noget rigtig lort, og i den østlige side er noget værre pis, og så indimellem, der har du så det her mellemkød og død og ødelægges, ikke? Ja. Ingenmandslandet i midten. Ja. Og de slås, men ingen lykkes rigtig med at gøre noget. Nej, du kan ikke komme igennem jo. Nej, det er det. Du kan ikke rigtig komme igennem noget af det her.
Fordi tyskerne, de har fuldstændig droppet den her Schlieffen-plan nu. Den kan godt fuck af helvede til. Det viser, at det var en fucking dårlig idé. Ja, i stedet for at satse på en lynkrig, så går de i defensiven mod de allierede, som bare banker mod dem igen og igen. Og strategien er ligesom at være den, der holder ud allerlængst. Den, der kan modstå de konstante angreb, og mest færrest mænd er nok også den, der kommer til at vinde den her krig. Ja, det er jo... Ja, og faktisk så beskriver den tyske stabschef Erich von Falkenhayn, at deres taktik nu er at bløde franskmændene hvide. Hvilket bare er en meget metal-agtig måde at sige, at du har tænkt dig at væbne dig med sygt meget tålmodighed. Ja, det er det lidt. Men det er også lidt uhyggeligt. Ja. Britterne og franskmændene er lidt mere offensive i deres approach til at forsøge at bryde igennem tyskernes jerngreb. Og det går generelt set mega langsomt. Ja. Der går heller ikke længe før begge parter de får et nyt, hvad man siger, legetøj og bolder sig med ved fronten. Blandt andet så bliver gas et fast værktøj på begge sider af det her ingenmandsland. Yay! Biologiske våben. Og det her med gas, det er jo noget, man forbinder med tyskerne især, og det er fordi, de i 1915 begynder at bruge kloringas på Vestfronten i forsøget på at holde britterne og franskmændene stangen. Ja, det kan jeg jo tale af egen erfaring og sige, det bliver man jo, altså det bliver man helt fucked op i hovedet af. Har du? Vi skulle isolere klor, da jeg gik i folkeskole, og så var der en, der lige lavede lugt til osten. Så vendte han bare det der, men der har man jo du har jo en, et reagensglas omvendt, og så fordi at gassen er let, så ryger den op i reagensglasset. Og så da han fik glasset hen, tog det i hånden, så vendte han det lige op lige i snotten på mig. Okay, det er sindssygt nok, at I udvikler det, der har været biologiske våben i Første Verdenskrig. Ja, men det er fint nok, hvis du bare lige tager lidt. Prøv at sige det til soldaterne i Første Verdenskrig. Det er okay, hvis du bare lige en lille smule. Du nipper. Nu kilder jeg lige din næsebor med det her kloringas. Ja, også fordi det er en ret hissig gas, den er ret giftig. Ja, den er så. Altså, kloringasforgiftning kan give vejrtrækningsproblemer. Yep. Det kan give kemiske brændsår, hvis dosen er høj nok. Yep. Og det kan også give dig diarré og kvalme. Så den har næsten samme effekt som gammel cyanid, kan man sige. Det er cirka det samme. Det er ligesom effekt. At komme i buffeten i Dalle Valle, egentlig. Ja, det er det faktisk lidt. Samme risiko i hvert fald. Men faktisk, så er det franskmændene, der er de allerførste til at bruge gas mod fjenden. Det gør de allerede i krigens helt tidlige dage, hvor de bruger tårgas mod tyskerne. Ej, hvor fedt. Og det, der er ret vildt, er, at det faktisk ikke er standard på det her tidspunkt, at soldaterne på nogle af siderne i skyttegravene får udleveret gasmasker. Nå, okay, fuck. Så når gasgranaterne havler ned om ørerne på dem, så benytter de sig af sådan lidt mere, hvad kan man sige, gamle husmoragtige metoder til at... det er en stofblæ hen over næsen. Jamen, det er ikke helt forkert. En vædet klud. Ja, lige præcis. En vædet klud, det kan også være vædet sokker, eller lomteklæde, eller noget i den stil. Vædet noget, jo. Ja, og bare lige, hvis man sådan døjer med gasangreb, og står derhjemme og tænker, hvad gør jeg? Så lige pis på noget, og så rundt om på face. Ja, lige præcis. Ja, giv dig selv den der, du ved, den klassiske cowboy-røver. Ja. Men så bare lige pis på det først. Ja, fordi at de pisser på det. Ja, det gør så. Fordi at de vil jo ikke bruge deres vand på det. Det er jo sygt. Det er jo spild af ressourcer. Ja. Så hellere lugter pis fra næsen og ned. Så pisser de lige i sokkerne, og så propper de dem i munden, ikke? Nej, det er også sygt. Man. Prøv lige altså, det siger noget om, hvor irriterende og hvor farligt kloringas er, at du vil hellere pisse ammoniakholdigt urin direkte ned i en sok, du har haft på i 4 dage, og stoppe den i munden, end du vil lugte til det der. Ja. Altså, fuck, det er hissigt. Ja, du hellere spise tis, end du vil drikke klorin. Jamen, vi er et par stykker, som plejer at betale os for den slags. Ja. På den måde kan man sige, det er jo en billig sluppen. Men grunden til, at det fungerer, det her, det er jo, det kender man måske, hvis man renser toilet, det er jo fordi, at klorin er det direkte modsatte af tis. Det er derfor, man bruger det til at rense toilet. Ja, det er neutraliserer hinanden. Det tror jeg, det tror jeg. Det tror jeg, det er i hvert fald, hvad... Nej, det er noget med, at den her klorin, den krystalliserer sig på den våde overflade. Ja. Og så indånder du altså ikke de her... Ikke lige så meget i hvert fald. Nej. Der er heller ikke nogen af soldaterne, der på det tidspunkt har hjelme, faktisk. Nå. Vi skal frem til 1915, før franskmændene, som de første introducerer metalhjelmen. Så indtil da, så de bare tisset en sok og taget den på hovedet går ud fra, for at beskytte mod patroner. Det er seriøst. Altså, det er den værste røver i byen. Bare sådan en helt stram tennissok ned over hovedet, sådan Wilson. Det ligner bare en smølf. Nej, en gul smølf. Ligner en meget syg smølf. Hvad fanden er det, du har på hovedet? Jamen, det er fordi, så får gassen mig ikke. Nej, men altså, jeg har lige set en grandvoksen sergeant stå og piste direkte i ansigtet. Men hey, ja, du ved, hvad man siger, ikke? Hvad siger man? Krig er lige med kreativitet. Ja, for helvede. Der er ikke nogen, der er blevet så inspireret til at opfinde ting som folk i krig. Og det mærker man også på våbenfronten, hvor udviklingen går sindssygt stærkt på det her tidspunkt. Ja, det er jo klart. Altså, hvis du lige pludselig giver sådan nogle skabspsykopater sådan et carte blanche til, hvad kan vi nu slå ihjel med? Det er jo det, der sker, det er, der sidder nogle fucking sadister derude, som bare har ventet på det her, og sådan et, hvad siger du? Skal vi bare finde noget, der er så destruktivt som muligt? Oh well!
I've been waiting for this. Så hiver de bare alt for mange papirer op af en eller anden skuffe, hvor det er bare... Du kan bare kalde mig Q. Er det? I 1915, der begynder britterne for eksempel at producere verdens første tank. Det er William Foster & Co., som producerer landbrugsmaskiner egentlig oprindeligt. Der pludselig omlægger hele deres produktion til at udvikle kampvogne i stedet for. Det må du ikke sige for højt, det der, fordi der er stadig nogle landmænd derude, som er pisse sure. Hvis de finder ud af, at det ikke er sværere end det der, end at få fat i en sur pladesmed, så går det lige op. Ja. Ja. Den første prototype, de laver af tanks, den får navnet Little Willie, hvilket siger lidt om, hvad det er for en potensforlænger, de har prøvet at bygge. Virkelig. Ja, det er ikke så big dick energy, det der. Nej, der er et eller andet mærkeligt over at navngive sin potensforlænger efter sin diller. Det synes jeg er lidt underligt. Jamen, det er ligesom Lille John. Ja, den er faktisk opkaldt efter virksomhedens grundlægger, William Foster. Men pig-joken er ikke helt dum, fordi det her ved jeg ikke, om du ved. Tanks har jo køn. Hvad? Tanks har køn, kampvogne har køn. Okay. Der findes 2 tankkøn, det er meget binært. Okay, det er enten eller. Ja, fordi på det her tidspunkt, der inddeler man de her kampvogne som enten mand eller kvinde. Så det er en pansret kvindskabsvogn? Jamen, de assumer gender på en pansret mandskabsvogn. Altså, ja. Men dem, hvad er the tell? Jamen, dem med kanoner på, det er mænd. Og dem med maskingevær, det er kvinder. Du ved, når en fartank og en mortank elsker hinanden rigtig meget, så stikker far kanonen ind i mors udstødningsrør. Så får vi sådan en babybælte køretøj. Så skal jeg bare lige vide, den der half-track, du ved, hvor der er bælter bagpå, og hjul foran, hvad er det så? Jamen, det er... det er interracial porn, bare hvis du var en tank. Det er en kromosomfejl. Nå, jeg troede, det var ligesom sådan en sunky, du ved, eller en liker. Den er, altså, den er steril. Den kan ikke få flere. Det er en kvindelig tank, der har været utro med en traktor. Ej, den er, prøv at høre, det er jo en kvindelig tank, en pansret kvindskabsvogn, der kom kørende på en bar vej, og lige pludselig så er der bare kommet altså en kæmpe mejetærsker, som bare har tærsket hende. Og kæft, den har bare mejetærsket hende fuldstændig. Den er bare blevet at den har fået en stor plov. Ja, men så får man lige lidt panserporno her i. Kæft, man kunne i den her fucking podcast. Ja. Men det er også, jeg synes, det er meget typisk for tiden. Man kigger på den store kanoner og sådan, det er en han. Og så kigger man på et lille hisse maskingevær og sådan, kæft, det er hysterisk, det der. Men faktisk, så er det oprindelige navn for tanks om noget endnu dummere end Little Willie og han og hun tanks. For i den komité, der har i gang sat produktion af kampvogne, de har simpelthen valgt at navngive dem landships. Landskibe. Ja, men det er sådan lidt ligesom med, altså på den måde kan man sige, der har de jo også kaldt, altså luftskib. Så du har jo, altså det er vel bare en hurtig oversættelse. Ja, I guess. Ja, men det er dumt. Men det her tank-navn, altså navnet tank, det er faktisk et kodenavn, man giver dem for ligesom at prøve at holde produktionen hemmelig. Nå, fordi så aner det ikke, hvad det er. Nej, så siger man ligesom, at man producerer vandtanke. Og det giver mening, at du så bygger sådan nogle kæmpe store firkantede. Vi har lige netop indkøbt vores første tanke. Ja, men mens de går fifler i Storbritannien med at få 2 tanks til i bold, som var de pandaer i Zurich, så kommer der i løbet af 1915 en helt anden form for pansret maskinel til Vestfronten. Nej. Nemlig fly. Nå, ja, okay. Den 1. april 1915 bliver den franske pilot Roland Garros den første i et fly, der skyder et andet fly ned ved hjælp af maskingevær. Dogfight. Ja. Kæft, mand, det er en joke. Og det gør han faktisk ved at skyde direkte gennem sin egen propel. For det er ligesom inden man får udviklet fly, de kan skyde sådan en rytme, så de skyder mellem vingerne på propellen. Ja. Så det han har gjort, det er, at han har sat en masse metal på propelvingerne, og så har han bare aftrækkeren ind. Hvad? Han kan jo ikke skyde udenom de der vinger jo. Så han har bare armeret sin propel, og så holder han bare triggeren ind. What? Yes. Så må propellen jo deflecte de skud, der ikke lige rammer ud igennem. Okay, det er alligevel også modigt. Ja. Og især den her flyteknologi bliver noget, man hele tiden optimerer og forsøger at være foran på. Blandt andet det her med, at man ret hurtigt får opfundet den her timer, så den skyder udenom propellen. Så du skyder ind igennem hullerne. Faktisk så 2 uger efter, at Roland Garros, han har skudt den her fjendtlige flyver ned, der bliver han nødt til at nødlande bag fjendens linjer. Og der tager tyskerne ham til fange og beslaglægger hans fly, og kort tid efter, der udvikler de så den her interrupter, der gør maskingeværet ombord. Ligesom timer det.
Ja, det er fordi, de ser, han designer sådan, det er kraftet med dumt, det der. Det er totalt spild af kugler jo. Men med den teknologi, så bliver det lige pludselig en fast del af slagmarken, at fly de indgår i de her dogfights op i luften, ikke? Altså, med god grund. Ja, hvor de jagter hinanden på kryds og tværs. Og det er jo blandt andet i dem, at baron von Richthofen, han gør sig bemærket. Den røde baron. En gut, som kæmpede på tyskernes side, og som gennem krigen opnår over 80 sejre på himlen over Europa. Ja, han var ret god. Ja, jeg tænker, vi gemmer en hel episode til ham. Ja, fordi han er hissig. Ja, men jobbet som pilot er også mega træls. Altså ikke nok med, at du skal ind i metalkasser op i luften, hvor du bliver skudt efter dig med maskingevær. Nu siger du metalkasse, men det er jo ikke altid, du er så heldig. Nej. Den kan jo godt være lavet af pap og brædder. Ja, den kan jo godt bare være lavet af gamle tøjstykker. Ja, præcis. Ja, men hvis du så bliver ramt, og flyet styrter ned, så har du i det mindste det privilegie, at du ikke behøver at være i tvivl om, hvorvidt du kan gøre noget for at overleve. Nej, fordi det er ikke sikkert, at der er faldskærmen, den lige er helt opfundet nu. Nej, det er der typisk ikke plads til, faktisk. Nej, at, så bliver den for tung jo. At de kan have faldskærme med. Altså, har du set ham der, Frans Reinfeldt, den der fucking mærkelige dragt, han havde på, den virker jo ikke for en skid, mand. Nej, han er pisse tung jo. Og faktisk så er der nogle generaler, især på tyskernes side, der selvom faldskærmen er opfundet af egen mulighed, så fraråder de det, fordi de mener, det mindsker piloternes kampånd. Hvad? Du kæmper jo ikke så meget for livet, hvis du har en vej ud, jo. Det er jo en... Okay. Man kan godt mærke, at HR ikke var en ting dengang. Det er virkelig uhyggeligt, det der. Det er virkelig voldsomt. Ja, det er en sindssygt nok strategi at være sådan, men så mener du det ikke rigtigt. Gør du det? Nope. Hvis det kan med livet som indsats. Men flyene, de bliver et af de helt store kvantespring i teknologien, og kommer nogle steder til at få en afgørende betydning for held på slagmarken. Men jeg vil også lige sige, at det er begrænset, hvor mange mennesker de her fly rent faktisk tager dage, fordi man mener i dag, at antiluftskyts faktisk har flere liv på samvittigheden, end flyene har i sig selv. Okay, så der er flere, altså man har plukket flere piloter, end piloter har plukket noget. Ja, og jeg ved også, at der sidder lytter derude lige nu og tænker, og jeg kan lige så godt give svar på det, altså historien melder ikke noget om, hvorvidt fly har køn, og hvor mange køn de har, om de kan bolde med hinanden. Jeg har prøvet at undersøge det. Ja, men jeg tænker også lige, da du sagde det, der sidder nok nogen, der tænker det, så kommer jeg til at tænke på det. Ja. Man kan til gengæld finde noget rimelig hæftig porno ved at søge på planes fucking. Ja, det... Du skal huske at slette en historik, Peter. Eller købe en VPN, eller et eller andet. Ja. Det er en anden dag. Det bliver, i morgen måske. På landjorden, der fortsætter slagene også. I foråret 1915, der indleder de her alliancemagter et offensiv af flere omgange, og det kulminerer ved et slag ved Arras, hvor over 100.000 franskmænd omkommer ved grænsen til Belgien. Det var sgu da utroligt. Det er bare sådan nogle virkelig store tabstal. Ja. Altså, men det er også nogle lange slag. Altså, hvis de var en måned, så kan jeg godt se det, men alligevel, altså... Men det lykkedes tyskerne at slå franskmændene tilbage, men i sidste ende vinder franskmændene omkring, hold nu fast, 16 kvadratkilometer på den her manøvre. Det var kraftedeme ikke det værd. Nej, det er det kraft. Det er fandme dårligt. Det er det, men igen, nej, det er jo ikke dårligt, men det er lidt dårligt. Ja. Ja. Ud på efteråret, der har tyskerne fået overtaget i luften med deres nye kampfly, som hedder Fokker-Plage. Ja, tak, og det er et hollandsk fly. Ja. Fokker Scourge hedder den på engelsk, ikke? De her fly, de nedskyder virkelig mange af de allieredes rekognosceringsfly, og formår generelt at holde de allierede ude af luftrummet. Og samme efterår, der launcher de her alliancemagter så en ny offensiv flere steder langs fronten, franskmændene ved Arras igen, mens britterne, de tager mere nordpå og angriber ved Loos. Og alt det her, det er en del af en større kampagne for at genvinde kontrollen over Champagne området. Ja. Ikke over en flaske, men over hele området. Ja, det ligger jo oppe i den der sådan nordøstlige del af Frankrig, så det er jo der, hvor der er ballade, ikke? Jo. Det er et angreb, der har været længe undervejs. Faktisk har britterne og franskmændene brugt det meste af sommeren på at planlægge den her offensiv. Ja. De har fået taget nogle luftfotos af deres rekognosceringsfly, som ikke er blevet skudt ned, og samtidig så har britterne overtaget kommandoen flere steder langs med fronten, så de franske tropper ligesom kan fritsættes til at tage del i de her offensiver. Okay. Og de bruger også 4 dage op til den her offensiv på at bombe områder med sådan både kloringas, men også med artilleri, for ligesom at gøre klar. Og det hele ender i en katastrofe for de her alliancemagter. Den storstilede operation lykkes ikke. Britterne mister enormt mange mænd ved Loos på grund af tyske maskingeværer. Ja. Og britterne vinder meget, meget lidt territorie, inden de selv løber tør for Så de fik ikke killet nogen, men til gengæld så låsede de. Ja, der blev til gengæld nippet enormt meget tilbage. Ja. Og jeg kan blive ved med at nævne angreb og offensiver. Ja, jeg skulle lige sige, det bliver en meget kedelig. Altså virkelig, det er en meget deprimerende bookeliste, du har taget med i dag, synes jeg. Ja, så det vil jeg lade være med, men det er jo sådan, det er på Vestfronten. Altså, man prøver ligesom at angribe, vinder lidt land,
så kommer fjenden, fordriver dig, resetter lortet til status quo, ikke? Ja, hvis du skal blive ved med boogie-listen, så skal du mindst have sjovt hår, ligesom Huxi. Ja. Og det har jeg ikke fornemmelsen af, at du har tænkt Nej, det er jeg skulle få tyndhåret til. For helvede. Ej, det ved jeg sgu ikke. Altså, sige, Donald Trump, han har fandme også tyndt hår, det er sgu ret grineren. Men der er 2 slag, vi er nødt til at berøre alligevel. Ja, tak. Fordi de er legendariske. Det er slaget ved Verdun og slaget ved Somme, som begge to finder sted i 1916. Fordi efter at have kørt den her defensive linje siden 1914, der er tyskerne ved at være ret desperate. Ja. Den her krig, den fører ikke nogen vejen. Generalen Erich von Falkenhayn, han tror fuldt og fast på, at nøglen til at vinde hele verdenskrigen ligger i det her med at prøve at besejre Frankrig. Og derfor så gør han klar til en storstilet offensiv, der pretty much går ud på bare at kaste tyske mænd efter den franske hær, indtil det lykkes med at bryde igennem. Altså den omvendte. Ja. Og hans plan er at lave så massivt et angreb, at franskmændene er tvunget til at sende alle de mænd, de har, afsted for at forsvare mod det her angreb. Altså han vil ikke bare smadre franskmænd, han vil tilintetgøre dem. Han vil gå Kartago på deres røv. Ja, lige præcis. Ja, tak. Byen Verdun ligger i det nordøstlige Frankrig. En sådan fin gammel fransk by, som især er karakteriseret ved sådan en gammel historisk fortifikation, der omgiver byen. Omkring Verdun, der finder man nemlig 19 store fort. Hold da op. Og mange af dem er faktisk historiske fort, som den franske hær selvfølgelig har indrettet sig i igen nu, og bruger til at slå hårdt tilbage mod de tyske kommunikationslinjer. Og det er det perfekte sted til det her tyske angreb, fordi ikke nok med, at de vil få gjort op med den her trussel mod deres egne kommunikationslinjer, men det er også et punkt, som måske ikke er så velforsvaret som andre steder langs fronten. Simpelthen fordi, at de her fort ikke har set så meget kamp, og franskmændene har ligesom valgt at tage mandskab og artilleri ud af de her fort, for at bruge dem andre steder langs fronten. Okay. Så Verdun bliver målet for den her operation, og håbet er at tage franskmændene på sengen. I tiden op til den her offensiv, der har tyskerne brugt 7 uger på at bygge nye jernbaner og betonbunker i området. Og det må også være mærkeligt at, sådan at kunne stå og kigge over med kikkert. Ja. Og se, hvad fanden laver han? Han står i muretøj. De er den der mærkelige, den der runde ting med, hvor de putter mørtel ind og sådan noget. De er gang med at lægge skinner, og de siger, det er DSB, men det virker lidt underligt. Bane Deutschland, hvad fanden laver I her? Deutsche Stadt. Præcis, hvad fanden? Ja. We have Arriva! Efter de har lagt de her skinner, der har fragttogene så kørt i døgndrift. Over 1300 gange har de kørt frem og tilbage for at transportere mere end 1200 artillerikanoner til området, sammen med 2,5 million patroner til det her fortstående angreb. Fort. Grineren. Er jeg glad for, at du fangede den? Ja, jeg håber, at togbilletterne er billigere end taxaregningerne. Det er, altså, min erfaring er, at det er de højst sandsynligt ikke. Men mindre, du kan få 1300 orange billetter. Ja. Og så er det kun uden for myldretid, det er pisse. Så står de ude for en krups med 6 kanoner, der skal lastes, så sådan, nej, den er kørt. Hvad siger du? Du har ikke... Har du pladsbillet eller hvad? Og så må du jo sætte den der på et eller andet ledigt sæde. Ja. Der står måske til Odense. Det ved jeg ikke. Men altså prøv at sætte den, og så se, hvad der sker. Jeg vil også sige, at jeg tror, når du transporterer infanteri, der er ikke meget stillezone nogen steder. Nej, det ved jeg ikke. Altså, nej. Hvis du skal transportere over 2 millioner patroner, der er noget, der rasler. Ja, det tror jeg, du kan være ret sikker på. Altså, det ja. Jeg tror, til gengæld, så tror jeg ikke ryger kabinerne. Det mener de alvorligt. Ja. Altså, du skal fandme... Der bliver fandme ikke rådet ombord. Nej, det tror jeg, håber jeg da ikke. Men selvom de har lagt en masse arbejde i det her, tyskerne, og brugt tid på at både bygge jernbaner og alt muligt, så lykkedes det dem faktisk alligevel at overraske franskmændene. Jamen, det er også svært lige at overse, altså sådan lige 1200 kanoner, ja. Der lige bliver kørt i stilling. For helvede, altså. 7:15 om morgenen den 21. februar 1916, der i gang sætter tyskerne et bombardement af området. Bomberne falder overalt langs en 40 meter lang strækning af fronten ud for Verdun. Og 4:15 om eftermiddagen, der indleder de så de første infanteriangreb. De møder sådan lidt spredt modstand fra franskmændene, men det lykkes med at indtage det fort, der hedder Dormont, der er det største af de her fort, der omringer Verdun. Og faktisk bliver franskmændene taget så meget på sengen, at tyskerne kan tage det her fort uden at affyre et eneste skud. Det gælder, hvis du starter bombardement. Ja, vi har ikke affyret nogen projektiler. Nej, men hvad med de der 1600 artillerigranater? Men altså, det her fort bliver ikke forsvaret, da de så endelig møder op. Nej, men på, det er sjovt, hvordan er det samme med Nagasaki. Det bliver heller ikke sådan pisse meget forsvaret. De skød jo ikke en eneste gang, Peter. Nej, men hvorfor munden, mand? Men på det her fort, der er der også kun 57 franske soldater. Resten er blevet fragtet andre steder hen, ikke? Så det lykkes tyskerne at få adgang til det her fort gennem en lille passage i væggen. Nej! Jo. Og så går de ind,
Og det er selvfølgelig fedt nok, at du kan bare gå ind og tage det, men det er også lidt bittert, at du har brugt 7 uger på at køre 1.300 gange for at transportere 2,5 millioner patroner. Så hører jeg dig sige, at det faktisk måske er altså et trick. Ja. At det måske faktisk er, fordi franskmændene, de har tænkt, det her, det kommer tyskerne til at overgøre, fordi de tror, at vi synes, det er helt vildt vigtigt. Er det det, vi er ude i, Peter? Nej, overhovedet ikke. Okay. Nej. Faktisk tværtimod, så blev det starten på 1. verdenskrigs længste slag. Nå, for helvede. Jeg troede lige, at franskmændene var sådan, nu har vi knækket den. Nej, et af de mest blodige slag i... Fordi vi så gerne have deres fort tilbage. Verdenskrigen, men også i verdenshistorien, faktisk. Ej, for helvede, Peter. Og i starten, der forsøger franskmændene egentlig hurtigt at få så mange tropper som muligt transporteret til Verdun. Okay. Efter de er blevet taget på sengen her, ikke? Ja. Men fordi de jo ikke har haft så meget forberedelsestid, som tyskerne... Den tyske leder, Bjarne de Goldbæk, han siger... De Goldberg. De Goldberg. Vi ville gerne have haft lidt mere forberedelsestid. Men man kan sige, det er jo ikke nogen jernbane eller andet, der gør det nemt at få tropper til og fra Verdun. Nej. Og derfor så er de afhængige af at fragte det hele via én vej. En vej? En 6 meter bred vej, der går ind og ud af området, som er det eneste tyskerne, de ikke holder øje med. Og det er det er den eneste livslinje, de har. Ja, der skulle man jo håbe, at man havde bygget lidt mere handelsvej. Ja, så du kan have fået de victory points. Ja. Men sådan er det. Ja, det er der ikke noget af. Men de begynder faktisk ret hurtigt også at opgradere den her vej. For ligesom mere vej. Ja. Altså, nogle af de franske soldater blev simpelthen sat til at lægge asfalt og brosten på den her vej. Brosten? Ja, så den er mere brugbar. Fandt det ikke bare asfalt? Hvorfor skal du brosten? Jamen, jeg tror, det handler meget om, hvad de kan skaffe. Det skal kraftedeme ligge. De sjavser skal bare ligge fucking skarpt, ellers så bliver jeg hissig. Jeg tror ikke, at jeg tror, det er mere det mulige kunst. De går ikke efter style points? Nej, det tror jeg sgu ikke. Okay. Inden for et par uger, der er den så brugbar, at de franske forstærkninger, de vælter ind i Verdun. Inden for en uge, der lykkedes dem at sende over 190.000 franske tropper og 25.000 tons mad og forsyninger med den her vej. Det er godt nok alligevel også meget mad. Ja, og den gør også franskmændene i stand til at skifte tropperne på frontlinjen ud, så de faktisk har mulighed for at hvile sig. Ja. Hvor tyskerne jo hele tiden ligesom er nødt til at være på, ikke? Ja. Den her vej bliver faktisk så vigtig, at den senere får navnet La Voie Sacrée. Den hellige vej. Den hellige vej. Ja. Blandt andet på grund af den her hellige vej, så hen over de næste 10 måneder, der formår franskmændene at holde stand mod den tyske offensiv i Verdun. Og selvom det lykkes tyskerne at indtage flere af de her fort og forskellige sådan bakkekamme i området, så formår den franske hær at vende det hele tilbage. Blandt andet indtager tyskerne Fort Vaux, som er et af de her fort, i juni. Og i november, der vender franskmændene det så tilbage, og i december er det lykkes med at presse tyskerne så voldsomt tilbage, at de faktisk er 2 kilometer fra der, hvor de startede. Fra der, hvor de startede. Okay, det lød lige som om, at det ikke... Jeg misforstod det, fordi det er jo ret imponerende, faktisk. Mm. Jeg sagde bare lige, som om, at what the fuck, ikke? Det er jo vildt, altså. Ja. Også fordi, at det giver også mening, de kalder den for den hellige vej, fordi når det er 6 meter bred stykke landevej med grus, der gør, at du lige kan tæve tyskerne, som har fucking anlagt jernbaner. Altså, det siger lidt om, hvor ineffektivt DSB er. Ja, men også prøv at tænke på herhjemme, ikke? Hvis der er et hul i en vej, hvor lang tid tager det ikke lige at få det fikset? Jo, men det er jo klart, at hvis du ligesom... Altså, de er også motiveret. Ja. Altså, jeg ved ikke, om du nogensinde har set sådan en makker fra Vej og Park sådan tirsdag formiddag. Det er ikke fordi... Og det, jeg siger ikke, han er dårlig, fordi det er de sjældent. De er oftest virkelig, virkelig søde og rare mennesker. Men motiveret er nok ikke sådan... Det er ikke det første buzzword. Det, du siger, det er, at de vil arbejde hurtigere, hvis de var ved at blive bumpet. Ja. Ja, okay. Og på den måde synes jeg måske, det er meget smart, at vi ikke har... Altså, det er en helt forkert slags aktivering. Det skal vi ikke ud i. Sådan en bomberman-agtig aktivering, det synes jeg vil være noget råd. Slaget ved Verdun er et brutalt slag. Hen over de her 10 måneder, der mister franskmændene op imod 500.000 soldater. 160.000 bliver dræbt, og mere end 200.000 såret. Resten forsvinder. Det var alligevel mange, der forsvinder. Ja, men der er rigtig mange, der bliver væk i sådan en krig. Tyskernes tal er cirka 300.000 i alt, med 150.000 døde. Og ud af de her godt 800.000 døde og sårede, så er over 70% af dem forårsaget af artilleri. Hold da op. Hen over de her 9-10 måneder, der bliver der totalt set affyret over 60 millioner artillerigranater. Det gør jo unægteligt, at præcisionen, den begynder at nærme sig noget Stormtrooper shit, det her. Jo, det er godt, altså de laver virkelig mange huller i osten. Ja, de går efter det der med sådan, det er mere kvantitet over kvalitet, lad os sige det sådan. Jo, det er det, men det er igen, de satser på, at, altså det er jo hurtigt kalkyl, hvor man siger, hvor meget jords areal skal vi bombe? Hvis vi lægger bomberne med så meget afstand, så huller vi ligesom 95%, så må menneskerne også, altså de få mennesker, der kalder minestryger igennem det her, de er nærmest fortjent at overleve. Ja, det er rigtigt.
Faktisk så kan bragene fra de her bombardementer høres over 150 kilometer væk. Det er meget larm. Det er meget larm. Det er rigtig meget larm. Ja, der er folk, der brokker sig over, de synes grøn koncert larmer, når den spiller i baghaven, ikke? Ja, det her det er sådan lige... Prøv bombardement. Også bare fordi, at det her, det kan du ikke få billetter til. At du kan jo, altså jo, hvis du går hen til sådan en eller anden knotten løjtnant, der er sådan lidt, undskyld mig, men jeg kunne godt tænke mig, at det lige stoppet med det der, så fint nok. Prøv at høre her, der er 2 muligheder, kammerat. Enten så lukker du røven, og så går du igen, eller også så får du billetter til det her show. Ja. Du kan melde dig frivilligt. Præcis, det er gratis, kan jeg sige. Så får vi det overstået noget hurtigere. Ja. Soldaterne beskriver også, hvordan nogle af bakkerne omkring Verdun er så sønderknippet til sidst, at de ligner vulkaner, fordi der simpelthen bare står ild direkte op af dem. Wow. Ja. Ja, det er noget med, at der findes sådan en organisation, det er sådan et hold, jeg gerne vil besøge. Sådan nogle helt gamle skæggede mænder, som kører rundt i skovområderne i Normandiet, og så finder de gamle eksplosiver fra 1. og 2. verdenskrig, som de så demonterer og får sprunget i stykker et andet sted, fordi de skal ikke ligge og flyde i skovbunden. Og den måde, altså den casual tilgang, de har til at springe ting i luften, eller til at sådan at bare samle 2. verdenskrigsgranater op og smide dem ind i... Altså sådan, så har de bare sådan en plastikkasse bag en Range Rover. Ja. Det er fucking magisk. Det er meget dynamit-o-agtigt. Dem vil jeg sygt gerne møde. Altså jeg er ikke sikker på, at jeg skal med dem på arbejde, men jeg vil virkelig gerne snakke med dem. Franske dynamit-o. Ja, præcis. Ja, men også, de tager det så afslappet. Altså jeg tror også, man når til et punkt, når man har desarmeret 25.000 granater, så er man sådan lidt, ja, men hvis der er en af dem, der dræber mig, så har jeg haft en god statistik kørende. Ja. Altså så jeg går ud på toppen. Ja. Men man kan også sige, at dem, der bliver ramt af det her artilleri, de bliver jo så sprængt i 1000 stykker, ikke? Det er også derfor slaget også får navnet kødhakkemaskinen ved Verdun. Ej. Det er også ved Verdun, at kampflyene virkelig får lov til at vise sit værd, og det er egentlig tyskerne, der sidder hårdt på luftrummet ved Verdun, i hvert fald i starten. Men det lykkes... Med de her fuckers. De her fuckers, they will fuck your shit up. Ja. Men det lykkedes faktisk franskmændene at etablere et luftvåben til lejligheden på 226 fly, som blev inddelt i nogle af verdenshistoriens allerførste eskadriller. Sådan, mand. Og en af de her eskadriller er det, der hedder The Lafayette Squadron. Det lyder fedt. Ja, og hvis du undrer dig over, hvorfor jeg siger det på engelsk, så er det fordi, at den kun består af amerikanske piloter, der har meldt sig frivilligt. Til at plukke nogle tyskere ned på landjorden. Ja, fordi amerikanerne er ikke med i krigen endnu på det her tidspunkt. Men der er altså 38 amerikanske veteraner fra den franske fremmedlegion, som lige beslutter sig for, at... Skulle vi ikke lære at flyve nogle fly? Ja, så de kæmper med i slaget ved Verdun og kommer med i den her squadron. Og ikke nok med det, de har også en maskot. Nej. 2 maskotter faktisk. Det er dyr, er det ikke? Det er et fucking dyr. Hvad er det for dyr? Er det en odder? Nej. Bæver? Nej. Dummere? Ja, noget mere eksotisk. En avkat? Det er 2 løveunger. What? Der bor sammen med den her amerikanske eskadrille. Ja, det er jo ikke farligt på sigt, men der kan man godt mærke, at de ikke satser på at leve så pisse længe. Nej, de hedder Whisky og Soda. Ja, men hvad? Det er også en fucking god shoes, mand. Hvad sker der, når Whisky og Soda, de elsker hinanden rigtig meget, så kommer der en flyvershoes ud af det. Fuck, hvor lækkert. De her løveunger, de bor sammen med de her amerikanere, sådan Siegfried and Roy-style, for good luck and motivation, som de kalder det. Ja, det er med motivation. Ja. Altså, de er ikke engang bur. Nej, desværre så bliver de her løveunger senere sendt til zoo i Paris, fordi de bryder reglerne. Det er en mærkelig ting at enforce på en slagmark, og være sådan lidt, undskyld mig, I må ikke have løver her. Undskyld, hvad du siger? Hvad fuck er det, du siger? Nej, det er ikke, fordi I ikke må have løverne, det er, fordi løverne bryder reglerne. Hvad? Løverne lever ikke op til reglementet, du. Løver de ikke op til reglementet? Nej. Whisky, han kommer sgu til at spise eskadrillens kaptajn. Hvad? Sat. Nå. Ej, det er så de bliver sendt til Paris Zoo i stedet for. De har haft endnu en taxabong, ikke? Det er virkelig latterligt også, fordi det er sådan, man ved bare, at han har været kæmpe bannerfører for de der 2 fucking løver. De har kæmpet med næb og klør igennem byråkratiet for at få lov til at have dem. Ja, og så er der en eller anden dag, hvor den bare har hapset hatten og bidt 2 store huller i den, og så er han bare sådan, jeg er fucking færdig med det her. Prøv, den er også taget ind med snørbånd. Jeg gider ikke mere, mand. Fuck det lort. Fuck det der med, lort. Ja, ideen om en hundevalg var meget cute, indtil den æder din gummisko, ikke? Ja, præcis. Ja, men slaget ved Verdun slutter altså i december 1916 med en hårdt tjent fransk sejr. Men selvom franskmænd er de officielle vinder, så er det ikke sådan, fordi de vinder sindssygt meget territorie eller andet. Det har vi talt om 100 gange. 12 kvadratkilometer. Ja, så det er ikke, fordi det ændrer det helt store. Så det er lidt ligesom at vinde i OL, men så finder du ud af, at medaljen er rav, ikke? Hallo. Fuck. Så har du snydt mig igen. Sideløbende med slaget ved Verdun, så udspiller der sig også et andet blodigt slag lidt mere mod nordvest, nemlig ved floden Somme.
Det er en britisk og fransk offensiv, som har været aftalt i god tid i forvejen. Men det her tyske angreb ved Verdun har faktisk gjort, at de har måttet tage mænd, som oprindeligt skulle bruges ved Somme, og så bruge dem ved Verdun i stedet for. Men den 1. juli, der i gang sætter franskmændene og britterne, så den her offensiv i det, der hedder slaget ved Albert. Og forud for det her slag, der har tyskerne været under massivt bombardement i godt en uge. Ja. Men selvom britterne har regnet ild over tyskerne, så er det ikke lykkedes dem hverken at bombe alt det pigtråd væk, der ligger på slagmarken, og det er heller ikke lykkedes dem at smadre nogle af fjendens skyttegrave. Så de er dårlige. Så da angrebet begynder, så bliver det en slagtebænk, fordi den dag, der lider britterne det største antal dræbte og sårede på en dag i den britiske hærs historie. Nej, Peter. 57.000 mand. Det er kraftedeme med mange mennesker, mand. Ja, på en dag. Nej, det er ikke i orden. Det er noget fucking lort. Men det lykkedes dem heldigvis at gøre stor skade på den tyske hær. Ja, men det er bare ikke sådan, altså det kan, ja, det skal du også, hvis du mister 57, altså sådan, altså uden sammenligning i øvrigt, altså det er Grønlands befolkning. Ja. Og så lige en mellemstor handelsby, eller landsby oveni, ikke? Ja. Altså det er sådan, det er helt fucked, det der. Ja, det er massivt tal. Det er fucked up. Det er virkelig vildt. Ej, for det er grusomt, altså. Også bare fordi, husk lige på, hvorfor er det, de bliver sure. Det er fordi, der skete noget nede på Balkan. Det er bare lige sådan, altså... Nej, men det er bare ikke ret længe siden, at der var en eller anden kammerat, der stod med en Tino Cardo-sandwich, der måske var færdig, måske eksisterede den ikke engang, og så siger det bare lige, bap, bap, og så inviterer os om, så står vi her, ikke? Ja, lige præcis. Altså, for helvede. Ja. Senere, fuck den sorte hånd, mand. Senere så for de her gutter, så heldigvis også en sejr med hjem ved slaget ved Bacentin. Det bliver til 142 dages intense kampe ved Somme. Selvom franskmændene og britterne har sådan lidt begyndt at hælde med sig, så klapper tyskerne hårdt igen, og ved slaget ved Fromelles, der formår tyskerne at slå de her angreb tilbage igen. Oh shit, guys, I'm ready for something else. Ja, og hen over sommeren går slaget ved Somme først ind i sin anden fase, og senere sin tredje og noget mere drabelige fase. Fordi det her, britterne sætter en ny base på banen for første gang. For ved slaget ved Flaircuchelet i september, der debuterer tanken på slagmarken. Det er en banger. Jeg vil gerne sige, at den gør en kæmpe forskel. Det gør den ikke. Det gør den ikke. Nå. Det er lidt et testrun for at se, hvordan tanks egentlig klarer sig i kampsituationer. Og svaret er... Dårligt. Ikke endnu. Fordi britterne havde jo håbet på, at det her med at sætte tanks på banen, det ville være lidt sådan iPhone-agtigt reveal. Altså, hvor folk de peger sådan, wow. Vi har Iron Man. Ja, det minder lidt mere om det der iPhone-reveal, kan du huske i Viborg? Hvor der står 2 mennesker i kø, og så står der 3 ansatte med altså guld konfetti-rør. Ja, iPhone 7 release, jeg kan godt huske det der. Ja, det er lidt mere den reaktion, det får. Ja. De her tanks, de vækker en del af reaktionerne, da soldaterne ser den for første gang. Blandt andet beskriver en britisk soldat de her tanks sådan her. Det var sjovt at se dusin tanks køre hen over granatkraterne uden at stoppe. Uanset hvad de kørte over, så kom de over det. Og det var frygteligt. Det kildede på en sjov måde at vide, at de her kom og var på vores side, og ikke var imod os. Ja, det kan så han har fået stiv pjæver, der er tank. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Altså, han fandt også ud af, at han var en drengetank. Ja. Uanset hvor imponerende de umiddelbart har virket for de her soldater, så er de tidlige tanks altså relativt skrald. Ja, de er jo tæt på ubrugelige, fordi jeg kunne forestille mig, at skyttegravene er for brede, eller mudder. Og altså, det er det der med, at du har jo ikke testet den i en kampsituation. Nej, du har kørt rundt ude på en eller anden bane i London, ikke? Ja. Det er datidens letbane, hvor det er sådan, det virker skidesmart, indtil den skal køre. Fuck, er det frost? Nej, fordi blandt andet, på de første modeller har man taget det her med land chips meget bogstaveligt, fordi de har simpelthen roer på. Roer? De har roer på. De har sådan en hale om bagpå, du så drejer, når du skal dreje. Hvorfor fuck er det lige, de har det? Bilen er jo opfundet. Ja. De har jo ikke roer. Nej. Så det du siger, det er, at man har opfundet noget på hjul på jord. Ja. Så har man fundet ud af, at det der med roer, det var latterligt. Så er man gået væk fra det. Og så har de tænkt, nu skal vi lave, ligesom en bil, den skal bare kunne tåle at køre alle mulige steder. Hvad hvis vi genopfinder noget, som vi allerede har fjernet, fordi det var for oldnordisk? Fuck, hvor smart, mand. Fuck, de er kloge. Ja, men den bliver også ret hurtigt pillet af de næste modeller. Ja, men derudover, så er de også fucking langsomme. Altså, de er sindssygt upræcise. Og der er faktisk historikere, der peger på, at de her tanks dræber flere soldater, hvis de simpelthen bare kører hen over dem, end de gør ved at skyde dem. Det er altså også, igen, apropos det der med at snakke psykologisk warfare, det er nok noget af det værste. Ja.
Altså også fordi det, der sker, det er, der går... Altså det er jo sådan, du laver et menneske om til tandpastatube, ikke? Ja, jo. Altså det der, hvor du ser, at du kommer til at se røven gå ud igennem fødderne, fordi... Ja, det er rent tryk. Jo, men jeg har det lidt sådan, du kunne have opnået det samme med en Citroën Berlingo. Den kan du også køre folk over i. Ja, nej, det er bare ikke det samme. Siger jeg ikke. Har du set en Karen i en Berlingo gå amok på Bilkas parkeringsplads? Men den er ikke tung nok, for det, der sker, når du kører et menneske over med en bil, det er, at du ligesom kører over det, og så bliver de går i stykker, men de knækker indeni. Men når du kører nogen over med en tank, så kvaser du dem jo. Ja. Min pointe er bare, at hvis den kan det samme som Citroën Berlingo, så er din tank fejlet. Ja, det er en dårlig tank, men det er mere det der med, at sådan, altså, det er fordi, det du sammenligner her, det er, altså, du ved, ham der krammer helt vildt hårdt, og så en hydraulisk presse, den der finske YouTube-kanal, hvor de bare kvaser ting. Og det er lidt, altså, det er der, hvor jeg siger, hvis du er på en slagmark, og du så ser en, der bliver kørt over, og så ligger han stille, kontra en, der bliver kørt over, så bliver han til mos, og hans ansigt, det flyver ligesom af. Så tror jeg, det sidste er helt klart stærkere rent psykologisk. Jo, men du kan ikke se det på statistikken. Nej. Der kan godt mærke, at du er meget numbers guy. Jeg er meget numbers guy. Du er kæmpe Excel-svin i dag. Også fordi, at tankens statistik, den er fucking dårlig. Ud af 50 tanks, som er med i slaget ved det her Flag Courcelette, der er det kun 25 af dem, der overlever. Nå, hvad fanden... Jamen, det er faktisk fordi, langt de fleste af dem bliver smadret, fordi at de bryder sammen ude på slagmarken. Så kan tyskerne løbe hen og lægge granater under dem, og så springe dem i luften. Er det ikke så godt? Nej, det er ikke så godt. Det er godt. noget fucking juks, der tror jeg faktisk, en Citroën Berlingo, den havde kørt bedre. Ja. Det er jo sindssygt, det der. Ja. Alligevel så ender slaget ved flere Courcelette med en sejr til britterne, som alligevel får flyttet frontlinjen 2-3 kilometer. Nice. You aren't winning. You're just not losing. You're just not losing. Altså, det. You're just not losing very slowly. Ja, præcis. Men den her unboxing party af tanken gør jo selvfølgelig også, at der går ikke særlig længe før både tyskerne og franskmændene får sat kampvogne i produktion. Hvorfor? Baseret på den landslide sejr? Jeg tror, de ser, at der er et proof of concept. Ja, for jeg skulle lige sige, der må stå nogle britiske ingeniører, du ved, et par kilometer væk med nogle ret store kikkerter, som de har så har patent på i øjeblikket, og tænke, fuck det er fedt, hvad fanden sker der nu? Hvad er nu det der? Nej. Jeg skal lige have lidt tid for mig selv. Ja. Jeg skal lige ind og forske lidt i at lave nogle bedre tanks. Ja. Jeg tænker, hvis jeg nu tager en lidt større drengetank og en lidt mindre dametank, og så måske får dem til at lave et babybæltekøretøj mere, så kan det et eller andet. Igen, der er jo ikke noget som våben, der kan få Georg Gerlis-tendenserne frem hos de fleste, ikke? Nej. Det sidste slag i slaget om Somme, det bliver ved Ancre, som kører fra den 13. til den 18. november. Her går de allierede tropper ind i Ancredalen i håbet om at vinde noget territorie, som de kan bruge til at fortsætte kampen i det nye år. Ja. Men det her slag, det bliver afbrudt midt i på grund af sindssygt dårlig vejr. Ja. En kombination regn, sne og tåge. Den er svær. Ja, og det betyder, at skyttegravene på begge sider bliver fyldt med mudder og vand. Og derfor så trækker begge parter sig tilbage og må vente på, at vejret det skifter. Og det er simpelthen fordi, at der er soldater, der drukner i mudder i de her skyttegrave. Ja, i det mindste så behøver vi ikke at pisse i vores sokker. Nej. Nu er der ren regnvand. Hansi, hvorfor pisser du stadig dine sokker? Du har regnet med. Men det er lækker. Det er fordi, jeg er smagt godt, ja. Det er jo fordi, jeg er flindrende pervers. Der var en ringetone lige der. Det blev det sidste slag i Somme-offensiven, det her slaget ved Ancre. Ja. Hele slaget om Somme ender med at vare 4 måneder, 2 uger og 3 dage. Fuck. Og ender med over 1 million tab. Ja, det er super. 300.000 døde, savnet, 600.000 såret og 100.000 taget til fange. Det er meget drabeligt. Og det er der en god grund til, fordi at forholdene i skyttegravene på Vestfronten, de er lige til 1 stjerne på TripAdvisor. Ja, der er jo en grund til, at der er folk, der prøver at skyde hænderne af sig selv og sådan nogle ting for at komme væk. Jo. Ja, det er fucking lort. Vi kan lige tage, hvordan en typisk dag udspiller sig for en soldat ved Vestfronten. Ja, fyr den af. Ja, vi har opfundet en fiktiv soldat i dagens anledning. Hvad hedder han? Hansi? Vi kan kalde ham Pierre. Brasso. Du vågner. Højst sandsynligt bliver du vækket af en artillerigranat, der springer nogen i stykker uden for barakken. Så står du op, bruger størstedelen af dagen på at rydde op efter det her angreb og lige udbedre skaderne og sådan noget. Så på et tidspunkt, så er det tid til frokost. Menuen skifter lidt. Nogle dage består den af ingenting. Fordi under de her bombardementer, så er det ikke altid muligt at få forsyninger til fronten. Nej. Og det, der så bliver leveret, det er typisk koldt. Det kan man jo ikke klandre voldmanden for, at maden er kold, når bomberne regner ned om ørerne på dig.
Og koldt bord også lækkert. Ja, men det betyder, at der nogle gange går flere dage, hvor soldaterne ikke får noget at spise overhovedet. Senere der udvikler man også feltrationer, som de kan spise i de her perioder, hvor de ikke får leveret mad. Ja. Og de består typisk af sådan noget hårdt, tørt brød, dåsekød og instant kaffe. Så sådan opskriften på en solid omgang racerrøv, ikke? Jeg skulle lige til at sige, altså der er nok nogen på festivalen, der tænker, okay, lækker, gå med. ja. Så der, men... Jo, men forholdene minder også meget om, det er noget med, at du drukner i mudder. Og... Ja, præcis, men du får ikke nogen sexsygdomme. Og på den måde, der er det jo totalt nederen. Da amerikanerne senere går ind i krigen, så introducerer de en feltration, som består af sådan en lille kødkage, som enten kan spises, som den er, eller så kan den hakkes, skæres i skiver, steges eller koges, så du kan spise varieret uden at spise varieret. Det er virkelig, altså det er jo ikke variation, det er jo tilberedningsmetoder. Ja. Det er sådan lidt, i dag, hvad skal vi have i dag? Vi skal have snittet kødkage. Og så er det jo en helt ny ret, eller hvad? Hvor lækkert. Snittet kødkage. Kæft, mand, det lyder som skamfering. Ja, de får også et lille stykke chokolade, amerikanerne, som de kan spise eller blande op med vand til varm kakao. Ej. Altså jo, men det er stadig, du blander op med vand. Nå, du tisser i koppen, og så putter du chokolade i. Så tager du, så husk lige at tage det der rack på. Altså husk lige at tage din sok hen over munden, inden du drikker det. Rigtig meget af det her feltmad, det er faktisk nogle af de første eksempler i historien på instant mad. Ja. Altså mad, hvor du bare lige putter lidt vand i. Instant food. Instant skuffelse. Ja, så man kender det med kaffe og kartoffelmos og sådan noget i dag, ikke? Ja. Dem, som nok får det fedeste frokostmåltid, det er franskmændene. Ja. Fordi angiveligt, så er det en fast del af deres rationer, at de får 1/4 liter vin om dagen. Nå, der er sådan en lille skarp. Ja. Eller knap, der er så skarp. Men... Nej, for selvfølgelig får franskmændene vin i fældrationen. Ja, for helvede, mand. Det er i orden. Senere så blev den ration oppet til 3/4 liter om dagen. Altså, så det er en hel flaske? Ja, så det er straight up fuld flaske vin? Ja. Hold kæft, mand, så skal du altså også se noget lort, før de ligesom tænker, at vi bliver sgu nok nødt til at op den her gang. Ja. Skulle vi ikke give dem 1/2 liter vand med? Nej. Altså undskyld mig, jeg siger det bare, de pisser i deres sokker, fordi de er bange for klor. Ja. Kloringift. Ja, men jeg tænker, det skal have vin. Jeg vil sige, at jeg har ikke endegyldigt kunne bekræfte det, men... Ej, men det er sygt nok alligevel, uanset om de går fra halv til hel flaske eller også ikke. Også bare fordi, jeg vil godt lige tanker om, mens britterne og de andre, de bare tykker sig gennem tørre kødkager, så sidder franskmændene bare og vinsmagning over i Jørgensen. Der er god krop på den her. Dejlig fylde i munden. Og så sidder folk bare derovre ved for skørbu, ikke? Så du har de arbejder sammen, ikke også? Jo. Så du har britterne og spritterne. Ja. Når din frokost er overstået, så går du tilbage i skyttegraven og fortsætter arbejdet. Det kan godt være lidt besværligt med alle de lige af dine kammerater, der ligger i mudder. Så dem slæber du selvfølgelig væk. Men mens du gør det, så skal du lige være opmærksom på, at du ikke bliver bidt af en rotte. Fordi dem er der enormt mange af i gravene, og de spreder jo sygdom i et væk. Ja. Så der lugter også fucking vammel i de her skyttegrave af sådan... Død og rotte og mudder. Lige præcis. Ja. Så begraver du måske lige af dine venner tæt ved skyttegraven, og når du så er færdig, så kommer der lige et artilleribombardement, som så graver dem op igen. Så du er nødt til lige at gå ud og grave dem ned igen. Og det okay, det lyder virkelig ikke særlig produktivt. Nej. Samtidig så står du i mudder og vand til knæene. Du har ikke noget tørt tøj, dine tænder falder ud på grund af skørbu, og du er ved at blive sindssyg hele tiden af at blive skudt på. På vej tilbage kommer du så forbi nogle af dine venner, som ikke lige er, som de har været, fordi de sidder og kigger ud i luften og panikker og angstanfalder og skriger og råber og mumler til sig selv. Nogle af dem skider konsekvent i bukserne, fordi de har fået granatchok, ikke? Og da du går forbi dem, så lander der en artillerigranat, der graver lige op af dine venner igen, for helvede. Så må du ud og grave dem ned igen, fordi de spreder jo sygdomme jo. Så er der aftensmad og vinsmagning for franskmændene. Der er temaet i dag Pinot Noir. Ja, så er det tør kikser på hovedet i seng, hvis du ikke er franskmand. Forud venter 2-3 timers blandet søvn, inden verdens hæftigste alarm vækker dig igen, og så kører livet ligesom i ring derude. Ja, fedt nok. Ja, forholdene blev ikke bedre efterhånden, som vi går ind i 1917. Nej, fordi det er jo vinter jo. Ja, og det er også her, at amerikanerne beslutter sig for at melde sig på banen. Sjovt nok. Okay, de hører alle rygterne om al den fede krig, der sker i Europa, og tænker sådan lidt, hvornår skal vi slå til? Er det, når det er lækker sommer? Nej, jeg tænker, vi tager den nu. Ja, de venter faktisk til april. Men, ja, selvfølgelig gør de det, fordi de har hørt, det er lort jo. Yes. Woodrow Wilson har egentlig kørt skarpt med sådan en holdning om, at USA skal holde sig ude af europæernes krig, selvom der er nogle amerikanere, der har meldt sig til at kæmpe i krigen, ikke? Ja. Faktisk så har han kørt så meget på den her tilgang, at han ligefrem har brugt det i sin præsidentkampagne i november 1916, hvor han har kørt kampagne under sloganer som America First og He kept us out of war. Derfor ser det også super dumt ud. Der går 5 måneder, før han er genvalgt, og det er sådan, vi gør det fandme. Vi går i krig. Ja. Det har ulmet lidt, det her med, om USA vil gå ind i krigen eller ej. I marts 1916, der bliver et fransk passagerskib sunket af en tysk ubåd. Og ombord på det, der er der rigtig mange amerikanske statsborgere.
Og efter det her angreb mod civile, der truer USA med at afslutte alle diplomatiske forbindelser til Tyskland. Og derfor så lover tyskerne, at de skal nok stoppe med at torpedere passagerskibe, ikke? Klart. I januar 1917, der er tyskerne lidt sådan, fuck det gider vi ikke alligevel. Ja, hvad vil I gøre ved det? Ja. Nå, okay, det vil I så. Derfor så bryder USA kontakten til Tyskland, og hen over februar og marts, der synker tyskerne flere sådan amerikanske handels- og passagerskibe. Fordi så kan de lære det. Ja. Amerikanerne har på det her tidspunkt kæmpe mistillid til tyskerne. Faktisk så meget, at de begynder at omdøbe tyske ting i USA til sådan mere amerikansk klingende navne. Blandt andet så omdøber de hamburgers til at hedde Salisbury Steaks i stedet for. Ja, jeg kan godt huske det der navn, men altså det er alligevel... Det må være en skuffelse, når du ikke... Hvad har I gjort med hamburgeren? That which must not be named. Jeg skal have en McSalisbury. Ja, præcis. Uden ost. Ja, men med pomfritter. Ja, for helvede med pomfritter. Vi holder med franskmændene for helvede. Præcis. Men det, der ligesom bliver tunge på vægtskålen, er, at det lykkes britterne at opsnappe et hemmeligt telegram, det der hedder Zimmermann-telegrammet, ja. Som er sendt af den tyske udenrigsminister Arthur Zimmermann til en tysk diplomat i Mexico. Og i det her telegram, der kommer Zimmermann med sådan en udstrakt hånd og tilbyder Mexico en alliance med Tyskland, hvor planen så er, at Mexico skal gå imod USA, hvis amerikanerne beslutter sig for at gå ind i krigen. Og som belønning for deres hjælp, så tilbyder Zimmermann mexikanerne nogle af de amerikanske stater. Så er der bare nogle af dem? Ja, Texas, New Mexico og Arizona. Nogle af dem, som de faktisk gerne vil have tilbage, ja. Fordi de er stadig pisse sure over, at de tog dem. Ja, nogle af dem, de mistede i krigen til USA i 1846. Og det viser sig så, at Mexico er nogle fucking tattletales. Nej, fordi at britterne har opsnappet det. Når de opsnapper det? Ja. Okay. Og som svar på de her ting, så stemmer senatet i USA for at gå i krig mod Tyskland, og Wilson erklærer, at verden må gøres sikker for demokrati. Og derfor så går der ikke længe, før de amerikanske tropper de ankommer til Vestfronten i april 1917, og de får ret hurtigt kælenavn Doughboys. Doughboy! Og den gennemsnitlige amerikanske doughboy i krigen er meget ung, altså over halvdelen af dem er under 25. Wow. Faktisk så væver den amerikanske hær drenge helt ned til 17 år. Damn. Ja, så ved vi, der er nogle stykker på den 9. Ja, som de så kan sende om til en anden side af jorden for at blive hakket i små stykker, ikke? Jo. Ja. Timing er så også lidt skidt, fordi som jeg sagde før, så går forholdene på slagmarken fra at være træls til at være decideret nederen, fordi det er i sommeren 1917, at tyskerne de finder en helt hissig Dijon frem. Ja. Sennep? Ja. Ja, tak. Indtil nu har man primært brugt kloringas på fronten, men nu finder tyskerne den lidt mere voldsomme gas frem. Stings the nostrils. Sennepsgassen, ikke? Ja, Fritz Haber, dit fucking møgsvin. Ja, det er den tyske videnskabsmand Fritz Haber, der har udviklet det. Han er en ret vild videnskabsmand, fordi det er ham, der opfinder... Sennepsgassen. Ja, men opfinder også ammoniak. Ja, altså gødning. Det, der hedder Haber-Bosch-processen, hvor du ligesom kan syntetisere forskellige gasser til ammoniak. Og det er sådan noget, der gør en kæmpe forskel for menneskeheden. Altså en tredjedel af den moderne fødevareproduktion bruger ammoniak, som er lavet gennem den her proces, som gødning i dag. Oh yes, så han er den mand, der har slået flest mennesker ihjel og reddet flest mennesker. Ja, han opfinder så også det, der senere bliver videreudviklet til Zyklon B, som bliver brugt i gaskammerne i Nazi-Tyskland. Det kan jo ikke være lige godt det hele, han lavede, vel? Nej. Ja, Haber har faktisk været med til at udvikle flere af de gasser, der bliver brugt på slagmarken, og er heftig fortaler for, at kemisk krigsførelse er fucking fedt. Ja. Så han får også tilnavnet faderen af kemisk krig. Ja, det gør han nemlig. En af de gasser, som han udvikler, det er altså sennepsgassen. En gas, som i flydende form er farveløs, men som i den form, det bliver brugt i krigen, ofte har sådan en farve, som sennep har. Let gul. Ja, og så lugter det lidt af hvidløg eller peberrod eller sådan noget. Ja, og det lægger sig også som sådan en film på alting. Ja, lige præcis. Ja. Den er fucking nasty. Altså, ja, det ligner virkelig, at du har, altså, det ligner, at dine venner har givet dig en ledget gang kanel, bare med pis i stedet for. Ja, sennepsgas kan virkelig give nogle seriøse brændsår. Hvis du indånder det, så kvæler det, og det kan give lungeskader, fordi det blandt andet giver vand i lungerne. Yep. Hvis du får det i øjnene, så bliver du midlertidigt blind, måske permanent blind. Ja, det brænder jo lidt dine øjne. Det er noget rigtig lort. Altså, det er ikke så mange, der dør af det faktisk. Det er kun 2-3%, der dør. Ja, men resten, de har det bare pisse træls. Ja, resten får bare lange indlæggelser og permanente skader på grund af sennepsgassen. Ja. Men det introducerer tyskerne på slagmarken i sommeren 1917, og det betyder, at soldaterne nu ikke længere kan bruge deres gasmasker, fordi de også er nødt til at yderligere beskyttelse, og samtidig så fungerer mange af gasmaskerne faktisk ikke til sennepsgas. Og så er der jo lige den der lille detalje, som også er lidt vigtig at få med, nemlig at kloringas er lettere. Det vil sige, at du kaster gassen ned, og så kommer det op. Sennepsgas lidt anderledes, nemlig lidt tungere. Det er præcis. Ja.
Det er noget af det, der faktisk er med til at gøre det her til en rigtig, rigtig lortegas ude på slagmarken. Fordi du skal vitterligt bare åbne for nogle... Du skal bare åbne sluserne, og så bare sørge for, at vinden den står rigtigt, fordi så falder det direkte ned i de andres skyttegrav. Og det tager ligesom situationen på slagmarken, man kan sige, 2 trin ned på trælsskæggeland. Ja, det kan godt være, at nu er jordbunden, der er nogen, der har fået lagt noget grus og noget flis ned i bunden, så du kan gå der. Ja. Og så de har fået hyret ham kammeraten med træfløjten, så rottefingeren, han har fået lukket dem et eller andet sted til Flandern eller andet lort, men det er bare lige meget, fordi nu er der bare sender op i luften. Situationen er altså også stadigvæk pretty much sådan statisk. Altså uanset hvad man forsøger, så er det enormt mange kræfter, man bruger på at vinde meget, meget lidt. Ja. Du ved, man offrer 50.000 mand for at vinde 4,5 meter, eller sådan noget, ikke? Ja. Og det er ikke, fordi man ikke forsøger sig med offensiver. Altså, det kan hurtigt blive mig, der sidder og lister alle mulige slag op, men langt de fleste offensiver rykker bare ikke rigtig noget. Nej. Og det skyldes især, at tyskerne anlægger det, der hedder Hindenburg-linjen, der er sådan en seriøs defensiv position, som de ligesom etablerer, så de altid kan trække sig tilbage dertil. Den. Ja. Og så kan de indtage igen. Ja. Ja. Men de her alliancemagter, de prøver faktisk ret ihærdigt, og på alle mulige forskellige måder. Blandt andet i juni 1917, der er der slaget ved Messinet, og der forsøger de sig blandt andet med at grave en tunnel fra deres egen side af fronten over til fjenden, og da de har gjort det, så sætter de så miner op under jorden og springer hele lortet i luften. Wow. Ja, angiveligt så er lyden for den her eksplosion så kraftig, at den engelske premierminister noterer, at han kan høre et brag på hans kontor i London 200 kilometer væk og på den anden side af vandet. Men her fra midten af 1917 og ind i 1918, der sker der ikke så meget andet, end at 100.000 vis af mænd bliver slagtet for meget, meget lidt. Ja. Hen imod efteråret i 1918, der kommer så de sidste offensiver på Vestfronten, det man kalder for 100-dages offensiverne. De starter med slaget ved Amiens i starten af august, hvor det lykkedes de allierede at skubbe tyskerne tilbage og smadre de gevinster, som de har vundet i løbet af foråret. Okay. Tyskerne rykker tilbage til den her Hindenburg-linje, som de allierede så forsøger at banke igennem i løbet af september. Og de allierede får den ene sejr efter den anden, blandt andet ved Meuse-Argonne-offensiven på grænsen til Belgien. Omkring 1,5 million allierede tropper tager del i den her offensiv. Okay, det er fucking offensivt. Ja, 3.000 artillerikanoner, 400 tanks, 900 fly. Og derfor så bliver det en af de sidste store offensiver, og den største offensiv, som amerikanerne nogensinde har taget del i. Men det er vel også fordi, det der med, hvis de får slået hul på den her Hindenburg-linje, tyskerne har så meget tiltro til det, at hvis de først slår hul, der er ikke pisse meget inde bagved. Nej, det er det. Men det er jo sådan ligesom, og det gør de jo også i 2. verdenskrig, selvfølgelig med nuancer. Men hele den der Atlantvold var jo også netop et forsøg på ligesom at sige, okay, her til er fucking ikke længere. Ja, lige præcis. Altså. Ja, det blev også den mest dødelige kampagne i amerikansk krigshistorie. Ja, okay. Over 350.000 tab, 28.000 tyskere bliver dræbt, 27.000 amerikanere, og rigtig mange af de amerikanske soldater dør simpelthen, fordi de er for uerfarne. Ja. Og så er der også lige, den spanske syge har også gjort sit indtog på. Jeg skulle lige sige, fordi det kommer, det er virkelig, altså vi har jo snakket om det før, at den er faktisk, at det er rigtig lorteår. Det er et rigtig lorteår. Ja. Men det er også ved det her slag, vi finder en ganske særlig helt. For under den her offensiv, der bliver den amerikanske major Charles Whittlesey og 500 hans mænd fanget bag fjendens linjer uden mad eller ammunition. Og det er selvfølgelig nederen, fordi tyskerne jo skyder efter dem. Men det er også nederen, fordi de bliver beskudt af deres egne venner ved frontlinjen. Ja, det er jo klart, fordi de skyder hen over dem jo. Ja, de bomber jo bare the shit ud af de her områder bag, fordi de ved jo ikke, de er der. Nej. Efter nogle dage er den her styrke på 500 mand reduceret til 200. Der røg simpelthen lige altså en helt spartansk legion. Ja. Ja. Og Major Whittlesey her, han forsøger desperat at spørge efter hjælp. Altså han sender nogle mænd afsted med besked om, at de skal evakueres, men hver eneste af dem bliver skudt og dræbt. Og det er så her, at majoren han hiver en gruppe soldater frem, som vi ikke har talt om endnu. Okay. Nemlig brevduer. Ja. Faktisk bliver der brugt over 500.000 brevduer ved fronten i løbet af 1. verdenskrig. De er jo pisse svære at ramme. Til at levere sådan beskeder til og fra frontlinjen. Ja. Og nu må de altså virkelig sætte lid til det her dyr. Så Major Whittlesey, han finder en brevdue frem, spænder en besked fast på benet af den, hvor der står, mange sårede, vi kan ikke evakuere. Så kaster han den op i luften, og så bliver den plaffet, så var den i en falk i natholdsklip, ikke? Selavi. Det var en god fugl, der fløj der. Ja. Han prøver igen, ny besked, hvor der står, mændene lider, kan der sendes hjælp op i luften? En flyver due stød, død. plaf, død. 2 duer nede. Ja, og det er her, majoren finder sin sidste brevdue frem. Cher ami hedder den. Kære ven. Kære ven.
Han skriver en seddel på tyndt og let papir, som han putter i den hylster på benet, hvor der står, vi er ved en parallelvej. Vores eget infanteri bombarderes. For Guds skyld, stop. Okay, det der undrer mig nu, det er, hvorfor fanden er det 3 forskellige beskeder? Jamen, jeg tror, han ligesom prøver at... han kan lige så godt arbejde med retorikken løbende også, kan man sige. Har han en decoy-due her? Nej. Det er, han tager sin høje hat af og smider decoy-duen op, den bliver plaffet, så kommer den rigtig lige bagefter. Nej, fordi der er en løve, der har et hans hat også. For helvede, der er hul i den, alle duerne er fløjet ud. Fuck dig, mand. Men så op afsted flyv Cher-Ami. Bang. Tyskerne skyder Cher-Ami. Nej. Og Cher-Ami dykker mod jorden, men vender tilbage op i luften og flyver afsted. For satan, den basker med vingerne, ikke? Fucking ligeglad med, at den lige er blevet skudt. Tyskerne prøver igen og rammer, men Cher-Ami, den er fucking ligeglad. Den er fucking tank. Den tager bare imod og bare flyver i helvede. For satan. Det er bare 50 cent, hvis den var en fugl. How do you do? Very bad. Very bad. Very bad. Så igen, altså jeg er blevet super aerodynamisk. Hvorfor? Det er fordi, der er vindtunneler hele vejen igennem mig, mand. Ja, den flyver i 25 minutter, 40 kilometer hen til hovedkvarteret og overbringer den her besked. Og bare fucking den flyvende ost, mand. Ja, på det her tidspunkt er duen blevet skudt gennem brystet, gennem øjet, og fået skudt det ene ben af, som hænger og dingler i en strimmel. Det er forkert. Det er heldigvis det rigtige ben. Ja. Altså på den måde, at... Okay. Ja, det er ikke den beskeden sidder på. Nej. Men den får overbragt beskeden, og det lykkes dem at redde Major Whittlesey og hans mænd fra den sikre død. Og Cher-Ami bliver kåret, altså heltekåret for en medalje, og faktisk så går den igennem en masse operationer efterfølgende, fordi man prøver at redde dens liv. Fordi det fortjener den jo som der har virkelig kæmpet for det, ikke? Ja, og det lykkes. Og den får faktisk et træben og bliver sendt tilbage til USA på pension. Selvfølgelig får den et fucking træben. Selvfølgelig får duen et træben. Fuck, hvor er det latterligt, mand. Det er også bare, men det er også på en eller anden måde siger det jo noget magisk om os mennesker, ikke? Altså at vi kan se, altså der er folk, der bliver, folk bliver bare mursmadret i det her. Altså det er en kødhakker krig, ikke? Ja. Og så alligevel er der overskud til, kan vi få fat i en duekirurg? Ja. Det er fucking i orden. Er der en duelæge til stede? Ja, præcis. Dr. Dolittle. Perfekt, mand. Skal du høre noget sjovt? Nej. Ham, der fandt på Dr. Dolittle, tjente faktisk ved Vestfronten. Okay, sygt nok. Det er faktisk der, han kom på ideen til Dr. Dolittle. Så det er ikke helt forkert. Sygt nok kald alligevel. Ja. Det var et meget mærkeligt tag til en underlig sidejoke. Jamen, jeg havde det faktisk med i historien, men jeg valgte at skære det ud. Jeg havde faktisk en hel liste af kendte, der havde tjent ved fronten. Selvfølgelig. Ja, men det lykkedes de allierede at slå hul på Hindenburg-linjen efter mange dages offensiver. Cirka 100 dages offensiver, faktisk. Det er mange dages offensiver, ja. De her 100 dages offensiver fortsætter frem til den 11. november 1918, hvor tyskerne skriver under på en aftale om våbenhvile. Og det var da lige satans, den kom på bordet lige der. Ja, men alt det vender vi tilbage til i næste og sidste kapitel. For på Østfronten, der går det også amok. Ikke mindst i Rusland, hvor en væbnet revolution ender med at tage livet af Tsar-familien og stikke en kæp i hjulet på alliancens fremskridt og bringe endnu mere kaos ind i en allerede kaotisk situation. I alt dør der omkring 4 millioner på slagmarken ved Østfronten. Flere millioner bliver såret, og flere 100.000 kvinder og børn bliver enker og faderløse. Og det er et af de største og mest katastrofale, men måske også lidt meningsløse tab af menneskeliv, og noget, som sætter så dybe spor i alle, der oplevede det med egne øjne. Fortsættelse følger.